Og hvad laver han her med cyklen? Nu har det kørt. Altså den første heat, det er altid den, der skal laves noget. Det var en koblingjustering, de var i gang med herovre. Og det var så Linus Sundstrøm for hjemmeholdet. Ja. Som lige skulle have fikset det sidste. Og altså Linus Sundstrøm i rød, sammen med sin svenske marker i blå, Mathias Tørnblom. Og så er det Patrick Dudek i gul hjelmfarve og Sten Jensen i hvid for udholdet. Vi er så for at se her. Og det er altså B og C kører, der er op mod hinanden. Ja. Det kan blive godt løb. Det kan de er meget jævnbyrde, dem der. Patrick Dudek for udholdet har altså været rigtig godt kørende. Lad os se, om han også kan fortsætte sin gode stil her. Det kommer først ud af hit 2. De ligger meget tæt der i starten. Er det Sten Jensen, der kommer foran? Det tror jeg, det er. Ja, det var. Sten Jensen foran. Linus Sundstrøm. Og så altså tredjepladsen Mathias Tørnblom. Så lige omvendt af sidste heat. Altså udholdet der fører, og så hjemmeholdet med anden tredjepladsen. Så lige nu ligner det altså den her 3-3, vi snakkede om før. Det ligner 3-3, ja. Men altså Sten Jensen på førstepladsen foran Sundstrøm. Og så er der lidt kamp om tredjepladsen med Mathias Tørnblom og Patrick Dudek, som jeg lige nåede for at sige havde kørt en god sæson indtil videre. Her kører han altså ikke så godt endnu i hvert fald. Det bliver altså Sten Jensen, som tager sejren foran Linus Sundstrøm, og så tredjepladsen Mathias Tørnblom. Og så vi ser så en 3-3'er igen. Men Sten Jensen tog altså udholdets første sejr, eller heat sejr i hvert fald, i dag. Sten Jensen, som vi har i billedet her. Ja. Anden sæson, han kører for Esbjerg, 27 år. Og kender du noget til ham, Finn? Ja, det gør jeg, for han opgiver, inden han passerer målstregen. Det gør han af. Han kører simpelthen bare. Han kører rigtig spil. Han kan køre på alle baner, uanset det er våd eller hvad det er. Og her får vi altså også heat 2 på skærmen. Sten Jensen, Linus Sundstrøm og Mathias Tørnblom. Og så Patrick Dudek. Nu kommer Mikkel Jebsen igen. Heat 3, som vi også har på skærmen nu. Og det er altså heat 3, der indeholder Michael Jebsen Jensen. Og Johannes Kikborg. Vi har altså også fået sat 2 minutters regel i gang her, så 1.30 omkring tilbage, inden løbet skal være sat i gang. Men altså Jebsen Jensen og Kickenborg, Mikkel B. Jensen for udholdet sammen med Peter Juhl Larsen, Johannes Kickenborg, en kører, der så kørt i rigtig mange år, i faktisk hele sit liv i Esbjerg. Det må også være noget af en speciel oplevelse i dag for ham at køre mod sit gamle hold. Og heat 3 får vi altså på skærmen her. Og Jebsen Jensen må være lidt skuffet efter det første heat. Nu får han altså en mulighed for at revancere sig. Jebsen Jensen, som altså er i rød hjelmfarve, som vi ser her i billedet. På bane 2. Hvad laver han lige her med sin cykel? Han holder det for at koppen den kan passere. I stedet for at holde den på håndtaget, så bliver det for varm. Så holder de det over på brugstagpedalen. Og her får vi altså heat 3 sat i gang. Og er det Jebsen Jensen. Det ser ud som om han kommer først ud. Michael Jebsen Jensen foran Mikkel B. Jensen. Og så ligner det Johannes Kickenborg på tredjepladsen.
så kom han altså i gang, Michael Jebsen Jensen. Ja. I rigtig fin stil. Nej, han har en rigtig flot. Han ser godt på en cykel. Ja. Mikkel B. Jensen er så på anden pladsen, som vi kan se jagter altså Michael Jebsen Jensen inden sidste omgang. Skal han godt nok have far på, hvis han skal nå ham. Det kan han. Johannes Kiekenborg ser ud som om han tager tredjepladsen. Og så bliver det altså en 4-2 sejr til hjemmeholdet. Og her er så vinderen af dagens heat. Eller det her heat. Heat 3, Michael Jebsen Jensen. Så kommer han i gang. Og altså, her får vi starten. Finn. Vi kan se her, han kommer altså rigtig fint ud. Michael Jebsen Jensen. Ja. Og der får den rigtig bi ud for uden der. Prøv at se, at han skyder frem. Flot start. Han ser fantastisk på en cykel. Nu har han lige ved at style der også. Han har rigtig meget fart på. Jebsen Jensen. Og her får vi altså i resultatet af heatet. Ja. Som altså gav en lille føring til hjemmeholdet, altså på 10-8. Ja, Michael Jebsen Jensen, du vinder det sidste heat her, tredje heat, men du har været ude 2 gange allerede. Hvordan er det gået for dig? Jamen, jeg synes egentlig, det er ok. Jeg mistede første sving i det første heat, hvor cyklen løftede og trækkede mod barrieren, hvor vi ellers var foran efter starten. Lidt trist, men altså det sker. Cyklen den tog lige ved, og jeg var ikke klar på det. Og så kommer du igen i tredje heat og får sejren. Godt at komme tilbage der. Ja, selvfølgelig er det det. Ikke noget, man tænker specielt over, synes jeg ikke. Det hele går lidt hurtigt, og man prøver bare på at fokusere og komme ud og gøre det næste heat. Nu skal lige høre den bane derude, hvordan den kører på. Men jeg synes egentlig, den er udmærket i dag. Jeg synes, resultatet det er blevet rigtig godt. I forhold til træningen, hvor den har været meget løs, så synes jeg grejt, det kører ok fremad i dag, så det er super. Tak for det. Ja, så Michael Jebsen Jensen, som vandt heat 3 foran Mikkel B. Jensen og så Johannes Kiekenborg. Og det gav med altså en lille føring her. Det er større. Og så kom vand, det som grøn sæve kører på, så. Den er fin i aftenbanen, det er den i hvert fald. Men altså, en speedway match, vi altså har i gang her for Grindsted mod Esbjerg. Esbjerg har altså ikke kørt nogle matches endnu i den her sæson. Vi hørte altså Grindsted, de tabte jo den første, faktisk også den første vi viste her på Kanal Sport. Og de tabte 39-48 mod Ovtrup. Oppe i Ovtrup, og der glædede de altså lidt over den bane, de havde deroppe. Og hvad betyder det at have en ordentlig bane og køre på, finde altså en bane, man føler sig rigtig tryg ved? Det betyder meget, fordi, nu som Mikkel Jebsen han sagde før også, at de sidste 10, de blev bedre og bedre. Jo mere der blev kørt på banen, jo bedre blev den deroppe. For det er godt at sige, der var ikke at spøge med til at starte med. Der var så grimme huller deroppe, så det gjorde noget jo. Så men det er det igen, når der bliver kørt noget på det, så der bliver slæbt banen, som de lige har gjort her. Så får de huller jævnt efter. Så det jeg tror, de er ved at have styr på deroppe i Ovtrup deroppe nu. Ja, så håber vi også selvfølgelig snart at få sat gang her i næste heat. Jeg kan se, at traktoren den er på vej ud af banen, tror jeg. Eller hvad? Den får vi besked, at vi skal tage en tur mere. Og så er de måske ikke helt tilfredse alligevel med banens tilstand. Og her får vi altså heat 4 på skærmen. Det er heat, vi altså venter på. Og vi kan altså se Ken Bjerre, Niels Christian Iversen og Linus Sundstrøm og så Patrick Dudek, polakken, som er måske det store spørgsmålstegn i den her match.
hvad han kan præstere, om han kan gøre en forskel. Og de to, Niels Christian Iversen og Kenneth Bjerre, hvad er der siger om dem, Finn? Gode kører, må man sige. Hvem sagde du? Kenneth Bjerre og Niels Christian Iversen. De er 2 gode kører, begge to, og de er op og sat på at vil vinde sådan heat. Begge to. Og det gælder om, hvem der kommer først hjemmefra. For der har det ser vi mange gange, at de vil prøve på at gøre dem brede i svingene, for at undgå, at de kommer for overhalen og det der. Men jeg tror, det kan blive spændende hit den næste. Det kan det i hvert fald. Men vi har altså set de første ude af sving 1 og 2 her. Det er som regel også dem, der vinder. Altså, hvad kan man gøre, hvis man ligger nede bagved? Altså, det virker som om, det er svært at komme op. Jamen nu så I som dengang i første tid, dengang Michael Jensen vinde, der var han ved at rejse cyklen. Og han gør det helt rigtigt. I stedet for at oversats, og så der sker noget, så er det bedre, at han får kontrol på cyklen. For vi så jo, at han vandt næste tid, han var inde og køre der i 3. heat. Der han jo får kontrol med det hele igen. Så det er fornuftigt at køre sådan noget. Her er så billeder fra Ryttegården, hvor vi lige så Linus Sundstrøm køre ud. Sammen med Kenneth Bjerre. Ja. Og det betyder også, at vi er ved at være så småt klar til hit 4, altså hvor altså udholdet skal i gang igen, og vi har altså sat gang i 2 minutters markeringen, så altså ikke så længe til, vi skal have sat det her vigtige hit i gang for udholdet, som nu er kommet bagud med 2 point. Og det kan altså gå hurtigt i Speedway, altså man kan jo tabe 5-1 i en match, og så er de altså lige pludselig bagud med 6 point, så er så vigtigt, de holder ved nu. Udholdet Esbjerg, som altså har været igennem en masse økonomiske problemer her i vinteren, og har haft en lidt omtumlet start, men altså nu har man fået sammensat et rigtig fint hold, må man sige. Og i hvert fald til dagens dyst forskellige gode profiler, som vi altså også får at se på banen nu. Her ser rød hjelmfarve Linus Sundstrøm, som scorede 2 point i det første heat, han kørte. Sundstrøm, som var holdets næstmest scorende i kampen mod Ovtrup. Hvor han altså fik 12 point hjem. Kenneth Bjerre i billedet. Der ser de holder over på siden med en for at se baghjulet lige rende rundt. Så. Og så er så heat 4. Vi skal til at have sat i gang nu. Bedst ud her. Er det Linus Sundstrøm i rød hjelmfarve, der får den bedste start foran Niels Christian Iversen. Så er det altså 2. Grænsted, eller også skulle Esbjerg køre, der ligger på 2. og 3. pladsen. Og Kenneth Bjerre lidt overraskende nede som nummer sidst. Sundstrøm foran Niels Christian Iversen, foran Patrick Dudek. Ligner altså en 3-3'er her i den sidste omgang. Kan vi få en forskydning? Skal der altså til at ske noget? Men ligner et rigtig godt løb af Linus Sundstrøm, som altså tager første pladsen. Og så 2. Esbjerg kører derefter. Altså 0 point til Kenneth Bjerre. Lidt overraskende, må man sige, Finn. Ja, det er i hvert fald. Han fik lidt rejsen på lige i starten. Og det er sådan set det, han kom bag på. Det var synd. Men det... For starten her igen, og ja, som du siger, så altså Kenneth Bjerre hjulet løfter sig, altså, så er det altså svært at komme ordentligt fra start. Og hvorfor sker det? Det sker... Han har måske været ude at give om nu, og så det kan godt ligge det. Nu går han garanteret ud og laver et eller andet igen. Så næste gang, der tror vi har en sejr for Kenneth Bjerre.
Og så heat 4 her, Linus Sundstrøm. Foran Niels Christian Iversen og Patrick Dudek. Og så Kendbjerg, som vi snakkede om, altså. Yeah. Sidst i det her heat. Lidt overraskende, men altså en dårlig start fra hans side. Det er noget forhjul, det er lige hævet, så det er smule, inden de får den ned igen. Der går lidt 10. Og det koster altså, det koster meter. Og vi er altså også ved at allerede få sat gang i heat 5, altså 2 minutters skiltet har været på, og altså Nu kommer Mikkel Jebsen. heat 4, altså heat 5, Michael Jebsen Jensen, Mathias Tørnblom, Mikkel B. Jensen og Sten Jensen. Ja, det bliver godt dit. De er sådan set spændende alle heat, sådan som de er sammensat her. Og hvem tror du, der tager den her hjem? Ja, Niels Christian Iversen og så ham Sten Jensen, de er hårdt den her i gang. Men Mikkel Jebsen, hvis han kommer hjemmefra nu, så går han over i spidsen. Men hvordan Mathias Tørnblom, han følger ham, det er holdkørsel, de kører. Så det er meget spændt på, om de går ind og lukker af for hinanden, eller hvad de gør. Jeg er spændt på at se Mikkel den her gang, men han er i yderbanen. Det er langt. I billedet her, hvor han en start, han kan bruge til noget, men altså det sidste heat, han var ude i. Altså i blå hjemfarve, og Han kommer først. Mikkel kom først. Michael Jebsen Jensen i blå. Ja. I hård kamp med Mikkel B. Jensen. Ja. Det er altså ikke første gang, de to har en hård kamp. Nej, de har kørt meget sammen på 80 kubik. Rigtig hårde fight har de haft der. Og så er det altså Sten Jensen for udholdet på tredjepladsen, og så er der altså Mathias Tørnblom, som ikke har fået en alt for god start. Nej. Han lå i slummen 3 til at starte med, men han er glædet tilbage på fjerdepladsen nu. Jensen altså foran Mikkel B. Jensen. Så det ligner også en 3-3 af det her. Altså endnu et rigtig tæt race mellem de to hold. Og altså Michael Jebsen Jensen i sikker stil. Og Stejler også lige her. Har overskud til det hele. Foran Mikkel B. Jensen. Men altså små ting, der bliver afgørende i den her dyst, det har vi allerede fået en fornemmelse af nu. Ja. Har altså kørt rigtig mange lige race. Altså kun en enkelt gang, hvor det er blevet 4-2 år indtil videre. Så rigtig, rigtig spændende herude fra Grindsted. Lad os lige se starten her igen. Du siger han stejler op der. Og det var den samme position. Det var samme som Mikkel han gjorde før. Og der ser man det samme, hvordan de... Han har fightet-vilden. Mikkel han holder bare på derude, og Mikkel B. han hænger også godt på ham der. Men de kender hinanden, de kører sammen til hver dag, snart de der to gutter der. Og får så heat resultatet her. Michael Jebsen Jensen foran Mikkel B. Jensen. Og så Sten Jensen fra Esbjerg på tredjepladsen. Og altså en 3-3'er igen. Ja. Og så heat 6 er altså også undervejs allerede. Og har god fart på den herude i Grindsted i dag. Sundstrøm og... Det er Kickenborg, vi har i billedet her. Ja. Kickenborg, som vi snakkede om, altså har kørt i Esbjerg hele sit liv, men i dag kører for Grindsted fra hjemmeholdet og skal altså forsøge at tage point fra Esbjerg i dag. Kickenborg, som har taget et enkelt point indtil videre i den eneste kamp, han har været i, altså 5. kører. Det kører for det her hold. Og vi får line-up her, altså Johannes Kickenborg, Linus Sundstrøm, Peter Juhl Larsen og Patrick Dudek. Linus Sundstrøm altså med 5 point indtil videre. Han må sige sig at være en lille favorit til at tage pointene hjem i det her heat. Ham Peter Stuhl Jensen, han er kørt her i Grindsted gang også. Peter Juhl Larsen der.
Så det nu får at se, hvordan han kører her. Peter Juel Larsen er altså... Ja, Peter Juel Larsen. Han 21 år, han bliver kaldt Muse. Kender du ja, også det ja. kælenavn? Ja. Hvorfor det er kommet? Det tør jeg lige sige, om det er noget hans far og mor, de giver ham. Men Peter Juel Muse Larsen kalder vi ham så. 3. sæson i den her klub. Ja, han gør noget her, hvor vi får heat nummer 6 sat i gang. Så kommer hjem fra Sikaren i hvert fald. Jeg tror det er Patrick Dudek fra udholdet, der får en bedste start. Foran hjemmeholdets Johannes Kickenborg, og så er det Linus Sundstrøm. Peter Juel, han ligger bagerst. Ja, desværre. Muse er så bagerst. Ja. Linus Sundstrøm. Og så nummer 2 lige nu. Så tabte han et eller andet på banen. Svært at se, hvad det var, men altså foran lige nu Patrick Dudek, polakken, som kører ind på den sidste omgang. Foran Linus Sundstrøm, foran holdkammerat Johannes Kickenborg. Ligner endnu en 3-3'er i det her heat. Og det bliver altså polakken Dudek, som får sin første heatsejr i aften. Og så endnu en uafgjort mellem de to mandskaber. Og så stadigvæk kun 2 points forskel. Rigtig spændende lige match, vi har gang i her i Grindsted. Ja, for sådan en Superliga-match det er faktisk mest spændende at se. Der er noget med, at de sætter yoghurt ind, hvis de er bag med point. Men den måde, de kører på her, det er tegn på, at de er jævnbyrdige. Og det er det publikum, de gerne vil se. Det er jævnbyrdig kørsel. Det der med yoghurt, de får dobbelt point af det der. Samtidig er nogen, der har reddet sejren i land ved det sidste heat, de har kørt. Og det er lidt synd for dem, der kæmper rigtig hårdt. Ja, så heat 6 resultatet her. Patrick Dudek foran Linus Sundstrøm, Johannes Kickenborg og Peter Juel Larsen. Og så kan vi se Grindsted 19 point og Esbjerg 17 point. Så stadig helt lige, ja, som du snakker om, Finn. Altså jokeren kan man bruge, som er 10 point foran. Ja. Eller bagefter er det jo så nærmere, og taktisk reserve også tilladt, hvis man er 6 point bagefter. Men altså, det er ikke tilfældet i dag indtil videre i hvert fald. Ja, Johannes Kickenborg, en meget tæt match. I fører dog med 2 point indtil videre. Hvordan har du set den? Jeg har set den sådan, at vi har lige en enkelt kører, der mangler lidt i hver heat, men vi går ud og slår dem hver gang, og jeg tror på, at når vi lige har held med os, så skal vi nok trække frem derude. Hvordan er det at køre den første hjemmebane-match her? Jamen, jeg er jo lige flyttet til Grindsted i år, og jeg synes, en dejlig opbakning herude, og banen den er som den skal være. Vi er klar til at race den. Ja, nu siger du det selv, du har skiftet fra Esbjerg, hvor du har kørt hele din karriere. Hvordan er det at møde dem her i den første match? Jamen, der er der ingen tvivl om, at der er snart ikke noget hold, jeg hellere vil slå i dag som Esbjerg, fordi jeg har kørt der hele min karriere, og det kunne sgu være sjovt lige at banken for en enkelt gangs skyld. Er det anderledes at køre i Grindsted end i Esbjerg? Jamen ikke så meget alt det bagved. Altså, der er banen til forskel. Vi vil ud og vinde hver gang, som vi plejer jo. Hvad skal I så gøre resten af matchen her for ligesom at sikre den her sejr? Men jeg tror bare lige, at vi skal have held med os, så vi får begge vores kører i front, i stedet for kun en af dem. Det er ordentligt. Tak for det. Johan. Vi har så allerede fået præpareret banen i god stand, så vi er så småt ved at være klar til heat 7, hvor de skal altså være ude inden 2 minutter og have så gang i det her heat. Et heat 7, som altså får deltagelse af en række gode kører, blandt andet de 2 holds A-kører. Vi får det her på skærmen. Heat 7, altså Niels Christian Iversen og Kenneth Bjerre i endnu en direkte duel, og vi ser pointene, de har tilegnet sig, altså 4 point til Niels Christian Iversen og Kenneth Bjerre, altså kun med 3 indtil videre. Lidt skuffende, at Iversen ikke har vundet en match endnu, og Bjerre altså fik 0 point i sit heat nummer 2, og han kørte. Men altså nu får de en chance begge to for at revancere det, og så får vi altså også 2 C-kører, Mathias Tørnblom og Sten Jensen, som altså har scoret 4 point og har leveret en rigtig god præstation, må man sige, for en C-kører. Det er vel en rigtig vigtig post for den, hvis han kan blive ved med det. Sten Jensen, hvis de skal tilbage i den her kamp. Udhold for Esbjerg.
Vi har så Niels Christian Iversen i billedet her. Står og stamper lidt i jorden, og hvorfor gør man det, Finn? Det er for at få de laver en spor, de kan køre ind i med dækket for at få en god bil, når de skal starte. Så der ser man, de står og skraver frem og tilbage. Det bliver der brugt meget tid på, det der. Altså nogle cykler uden nogle bremser. Ja. Der er nok være mange, der er skræmt ved at sætte sig op på sådan en for første gang. Men her er det Heat 7, altså vi er sat i gang. Det er ude på yderbanen. Og det er det Mathias Tjørnblom, der er i hård kamp med Niels Christian Iversen om første og anden pladsen. Så det er Kent Bjerre på tredje. Og Sten Jensen. Kommer Bjerre indenom der. De er så meget tæt derop, de første tre. Og så blev det altså Tjørnblom, der gik op på førstepladsen. Og så kommer der også op på andenpladsen, der Kent Bjerre. Rigtig, rigtig flot race af hjemmeholdet. Det er holdkørsel, det der. Det er rigtig holdkørsel, det der. Og det er altså Kent Bjerre og Mathias Tjørnblom, der ligger første og andenpladsen. Prøver at lukke af for Niels Christian Iversen. Og hvad sker der i det sidste sving? Jeg tror, de tager den hjem. De to kører fra Grindsted til stor jubel her på stadion. Altså den første 5-1 sejr, vi får at se i dag. 5-1 sejr, fordi de altså ender som nummer 1 og 2. Og så rigtig, rigtig flot kørsel, må man sige. Fuldstændig afstemt. Perfekt kørsel. De var altså en klasse for sig, efter I jo egentlig ikke fik den allerbedste start. Vi får den her igen, Finn. Starten, som altså... Han stejler mig i kenden der lige, men prøv at lade mærke til, han går ud der nu. Han går ud i dirten der. Der får han rigtig træk på cyklen, og så går han forbi os. Han kæmper. Han er en god lille fighter, der han. Også uden at tage chancer. Og se, det er Speedway, det der. Sige om sige. Det er det publikum, de vil se. Det er det der. Så et rigtig godt heat, vi fik her i heat 7. Ja. Og rigtig godt heat for hjemmeholdet, som altså fik scoret sig en 5-1'er, som man siger. Og det er altså det bedste mulige udfald af sådan en dyst, og altså meget tilfredsstillende må det være for Johnny Hvitfeldt og kompagni. Giver altså en 24-18-føring. Og selvfølgelig lidt trist for spændingen i første omgang i hvert fald. Men det kan hurtigt jo laves om, og det kan de jo allerede gøre i det næste heat. Ja, der kommer en god heat. Der kommer en god heat her nu. Mikkel Jebsen og så Mikkel B. Jensen. Igen skal de ud sammen. Ja. De to kører har så været ude 3 gange før, og der er altså Mikkel Jebsen Jensen de 2 gange, som har vundet heatet. Mikkel B. Jensen har altså scoret 5 point og haft kørt et fint race, men altså helt sikkert vigtigt, at enten ham eller Patrick Dudek kommer op og tager en heatsejr nu. Dudek her i gul hjelmfarve, men altså det sidste heat, han kørte. Og husk som altid er det altså hjemmeholdet i rød og blå, og udholdet i hvid og gul. Her i den danske Superliga. Og altså et rigtig godt tidspunkt for udholdet at svare igen, hvis de skal komme igen i den her kamp og få det sådan mentale overtag igen. Det bliver altså en 1-5 sejr til hjemmeholdet. Det var flot med Kent Bjerre. Ved han er yderbanen, der er langt ind derudefra. Kent Bjerre fik altså også revanceret. Der er chancen der. Og lad os se, hvad udholdet kan gøre ved det. Vi fik altså en 1-5'er i sidste heat. Lad os se, hvad det gør her i heat 8. Det får den bedste start. Det bliver Mikkel B. Mikkel B. Jensen. Så er der altså hård kamp derude. Hvem kommer yderst? Jeg tror, det er Linus Sundstrøm. Nej, det er udholdet også. Patrick Dudek, der kommer op på. Kører han forbi nu. Mikkel B. Jensen er altså nummer 1. Patrick Dudek nummer 2. Og så er det altså 3'er Linus Sundstrøm lige nu. Og det er altså den perfekte måde at svare igen på, må man sige, for udholdet. Begge udholdskører så nummer 1 og 2.
Flot godt. Og så ind på sidste omgang nu. Fremragende kørsel af Esbjerg, som svarer hurtigt igen. Og Linus Sundstrøm kan altså ikke nå op på tredjepladsen, eller op til nummer 1 og 2. Bliver altså Mikkel B. Jensen, som tager sin første hitsejr i aften. Og Michael Jebsen Jensen er altså lidt skuffende for ham. Må køre for banen uden point. Og Finn, hvis man ser spændingsmæssigt, så var det her det jo perfekte resultat. Jamen, det var godt kørt af Mikkel B. Jensen. Han tog en perfekt start. Vi får her starten. Mikkel. Han er inde foran med det samme, og det betyder meget at få den ene bane der. Ved du, hvor det gik alt med Mikkel der? En hård kamp om andenpladsen mellem de to kører der. Her får vi altså Heat 8's resultat, og det blev altså, som vi sagde, Mikkel B. Jensen, og så Patrick Dudek og Linus Sundstrøm, altså træer i det her heat. Og så er spændingen fuldstændig tilbage her. 25-23, kun 2 points forskel. Og den næste heat, vi skal have på banen, er altså heat nummer 9, som indeholder Mathias Tørnblom, Johannes Kickenborg, Sten Larsen og Peter Juhl Larsen. Altså C og D kørende for de her hold. Sten Jensen altså med 4 point indtil videre i hvid hjelmfarve. Peter Juhl Larsen i gul. Mathias Tørnblom, som jeg har i billedet her, i rød farve, og så Johannes Kickenborg i blå. Kickenborg, som vi også havde interview med tidligere, gerne vil gøre det under ved sin tidligere klub. Nu har han altså chancen. Og hvem synes du det her det ligger til, Finn? Ja, det er vanskeligt at sige, for Sten Jensen og Peter Juhl Larsen, de er godt kørt begge to. Men jeg tror, i hans Kickenborg, hvis han kommer fra start af, som Mathias Tørnblom fra Sverige, så tror jeg altså godt, at de kan vinde det heat her, begge to. Der tror jeg, det kan godt gå hen og blive en 5. En 5 her til dem her gang, og så lidt til de andre. Det tror jeg, det kan. Det er starten, den betyder det hele her. Altså en 5 meter til Grænsted, tror du? Ja, det tror jeg den her gang. Lad os se, om du får ret. Ja, så i heat 9. De har haft en god start ud for Lomme Blå, der var kig på hans start. Der har været en god start derude fra. Kickenborg altså. Blå. Blå hjelmfarve. Lad os se, om du får ret, Finn. Der kommer de altså afsted. Der kommer Kickenborg, han er forrest. Kickenborg, han får den. Drejer det ind sammen med... Nej, der kommer en på yderbanen. Kommer en vildmand derude. Peter Juhl Larsen. Ja, det er Peter Juhl, der kommer derude. Der kommer på yderbanen. Ja. Hold op, han har fart på. Ja. Og så bliver han... Han er overhældt igen. Der er så tæt race om første, anden, tredje pladsen lige nu. Meget tæt race det der i hvert fald. Kickenborg, han er 2 år endnu. Tørnblom, Forrest og Kickenborg, og så er det altså den der 5 meter, vi snakkede om lige før. Det ligger op til Sten Jensen på tredjepladsen nu. Nej, nu kommer Sten Jensen. Nu går han ved siden om. Går han på andenpladsen nu. Ja. Så, altså, lad det være. Øj, der er styrt! Der er styrt! Det var Kickenborg, der røg af. Kickenborg røg af her, som vi ser i billedet. Det var skam. Og han ligger altså helt stille. Ser ikke alt for godt ud, der rejser han sig op. Og kigger op. De bliver lige pumpet for luft en gang. De skal lige have lidt fred i ro lige, så kommer det igen. Der var altså Kickenborg, der røg ned. Johannes Kickenborg, som... Han er på vej op igen nu. Som så gerne ville gøre. Ja, det var synd, det han gjorde der lige. For han... Så er det spændende at se, om der er nogen, der bliver udelukket for det her. Det gør han. Kickenborg blev udelukket. Det gør han. Det var selvforskyldt, det der. Men når hovedsagen i dag sker noget med dem, så er det lige meget. Det er så kedeligt, og det er, når de her personskader på. Kickenborg, altså i billedet her. Ja. Lige sat sig ned igen. Skal lige måske have noget ud af skoene. Ja, han er slået foden måske. Dramatik altså i det 9. heat. Johannes Kickenborg sidder stadigvæk dernede og bliver altså tilset lige nu.
Og finde, hvad er de sådan typiske skader, man pådrager sig sådan en speedway? Ja, det kan være mange ting. Det kan være både brud, og det kan være hjernerystelser og sådan noget, men han ramte sådan ned direkte ind i, jeg tror, det er, når han ramte ned noget med hovedet, noget som helst. Her får vi den nu altså kan se her, ja. Det er ham selv, der prøver han kom, aggressiv udenom. Han kom ud i alt det løst ud, og så smutter han for ham derude. Jeg kunne ikke holde længere. Det var lidt skam, han lige satte så meget der. Kiekenborg, som han jeg ser her. Ja, han er på god igen nu. Heldigvis selv gående, ryster lidt på hovedet. Ja. Ikke alt for heldig af ham. Han er lidt ærgerlig over det, der skete. Johnny Wittfeldt, som vi ser ved siden af holdet hedder fra Grindsted, forsøger at få lidt gang i ham igen. Må sige, vi har altså ikke fået endnu at vide, om han er udelukket, men det bliver han formentlig. Ja, det gør han. Det er ham, der står til udelukket der. Kiekenborg. Og så skidt for hjemmeholdet, det betyder jo, at de maksimalt kan få en uafgjort. Ja, han er nødt til at lave 3 point, ham der skinnen ind her nu. Der bliver kørt om her nu. Og så er det lidt for Kiekenborg, som jo så gerne vil gøre noget ved Esbjerg og sin gamle klub. Ja. Og så styrter han altså. Det er synd for, at han kørte rigtig godt. Han fik en god start af det hele, så jeg synes, det er lidt ærgerligt, lige skulle ske for ham. Og prøvede altså også at være rigtig aggressiv og komme udenom, men altså så rigtig ærgerligt også nu. Jeg tror, han er ærgerlig over, det kan jeg godt sige. Og Wittfeldt. Han vil godt, han skal gå den vej ud næste gang. Det. Ja, det var skam. Går og hælder lidt her. Publikum er altså heller ikke tilfreds. Det var altså en af deres hjemmeholdskører, der blev udelukket nu. Ja. Jeg tror, han er udelukket, han er. Det må han være. Jeg kan ikke se, om lampen er tændt derhen. Jesper, kan du få døren til at se, om blå lampe tændt? Og den blå lampe er så tændt, får vi lige at vide. Ja. Og det betyder altså, at Johannes Kiekenborg er udelukket for næste race her. Ja. Som vi også ser på vores grafik her, er så udelukket af Johannes Kiekenborg. Og så har de altså en gylden mulighed, udholdet Esbjerg, for at komme helt tilbage i den her match. Altså, hvis ikke de kan få en 5-1, så en 4-2'er måske. Ja. Altså, skal jeg altså bare komme foran den sidste kører fra Grindsted, altså Mathias Tørnblom, som må have været alene. Og hvad betyder det, at man lige pludselig er 2 mod 1 i sådan en holddyst her? Det betyder da meget, fordi at han er presset. De kan lave en taktik, de andre to, hvor de kan holde ham inde. Fordi jeg kan se, at de starter på nummer 2 og nummer 4. Og han starter på... Han starter på 1'eren. Han starter på 1'eren. Han har en stor fordel ved, at han starter på 1'eren. For hvis han nu har været ude på 2'eren, så kunne de klemme sammen om ham. Det var det, der er meningen med det, for det... Så godt, det var Kiekenborg, som jo var på den her 3'er. Ja. Altså mellem 2 og 4'eren, så kunne de have lukket ham inde. Men det kan de altså ikke rigtig på samme måde. Nej, uden den her eller den her fordel i antal kører lige nu. Nu har han inde på 1'eren nu. Jeg tror, hvis han skal nok tage starten, det tror jeg, han gør. Helt sikkert. Og vi skal altså ikke have lavet yderligere noget ved banen. Nej. 2 minutter er altså gået i gang tiden, så vi forventer altså at få kørende ud på banen om ganske få sekunder. Ja, der kommer Mathias Tørnblom ud, altså den egentlige kører for hjemmeholdet. Nu skal han have spark i banen for at lave spor. Mathias Tørnblom, altså billedet her. Nu skal han altså ud og redde hjemmeholdet, må man sige, og så skal han altså vinde det her heat, hvis de skal bare for mindst få uafgjort. Så stort pres på svenskerne, som indtil videre har scoret 3 point i sine 3 heats. Og her Peter Juhl Larsen ud fra 4'eren, ud fra yderbanen. Han kører godt efter Peter Juhl, ikke han? Peter Juhl har altså ikke scoret nogen point indtil videre i den her match, men altså nu har han i hvert fald en ret stor mulighed for at få et point med. Så skal der altså gå et eller andet helt rivragende galt, hvis han ikke skal score point nu. Og altså heat nummer 9 på vej til at blive sat i gang. Så.
Og det er altså Tørnblom, som kommer bedst ud. Han styler der. Ja. Peter Juel Larsen. Så ligger de altså helt tæt nu. De to Esbjerg kører. Går et stykke efter Tørnblom, som altså lige nu ser ud, som om han redder hjemmeholdet. Perfekt situation for ham. Altså, og ikke skulle ligge og kæmpe med den, men have den et stykke efter sig. Så er det jo ligegyldigt, om man har 2 mod 1. Tørnblom er så på vej ind på sidste omgang. Og det er så foran Sten Jensen, og så har Peter Juel Larsen på 3. pladsen. Det bliver en 3-3'er. En 3-3'er, og det er altså maksimale Grindsted kunne få ud af den her match, efter Johannes Kickenborg blev udelukket. Tørnblom gør det altså rigtig godt alene. Ja, det må man sige. Mod Sten Jensen og Peter Juel Larsen. Og det var jo altså en kæmpe chance, det her, for at udholde. Og altså, de må være lidt ærgerlige over, at de ikke får den udnyttet. Selvfølgelig stadigvæk helt lige, så der er ikke rigtig sket noget forskydning, men altså at være 2 mod 1, det nu må vi altså få starten igen. Rigtig god start på inderbanen, han får sig. Lægger han godt det. Altså, hun kastede rigtig godt ind i svinget der. Ja. Men Peter Juel går alligevel forbi ham, den anden der. Eller han går forbi Peter Juel, ham den anden. Ja, Sten Jensen, undskyld. Ja, Sten Jensen, ja. Kommer fra Borgs der. Rigtig lille god kører. Og færdig sportsmand. God til at hjælpe alle andre. Og der var han lige oppe og... Ja, og lige oppe på kanten lidt. Men altså ikke det helt store at gøre for den. Han har simpelthen fået suveræn Mathias Tørnblom. Ja, og nu kommer Mathias Tørnblom og Kickenborg igen. Men det er efter altså pausen her. i heat 10, og vi har altså en lidt længere pause nu her efter første 9 heats. Og sådan at de lige skal ud og hvile lidt af derude i Ryttergården, og så har de også lidt mulighed også hjemmeholdet for at få så lidt pølser og lidt øl. Få lidt indtjening også, det skal man jo også huske på at få. Og vi får altså den sidste omgang, hvor han er godt nok suveræn. Tørnblom. Ikke det helt store, man kan gøre ved ham. Kører perfekt. Ja. Holder banen. Spærrer. Kører sig bred. Og det er første over. Stregen er også lidt skuffende for Esbjerg. 25-23 står der altså lige nu, hvor vi altså kan se traktoren lige køre forbi. Det kan blive mere spændende. Vi er præparere, ja, altså rigtig meget spænding på. Altså Sten Jensen 2 point og Peter Juel Larsen et enkelt. Får altså heat 9 her på skærmen. Så vi kan se altså 28-26 inden de sidste 5 heats, vi skal have kørt i dag. Og maksimal spænding, må man sige, Finn. God underholdning, vi har fået os her indtil videre. Og altså også lidt dramatik her i 9. heat, som vi altså så Johannes Kickenborg styrte. Ja. Spændende at høre, hvad han, om han er på benene igen, eller om det var, han gik og helvede lidt. Men de er nogle hårdfører, nogle det er de i hvert fald. De her Speedway-kører. Og mens vi... Og velkommen her tilbage til Grindsted Speedway Center, hvor vi altså har gang i en rigtig spændende dyst. Og en af hovedaktørerne her i aften, det er altså udholdets Sten Jensen, som vores reporter Jakob Prytz Hansen står klar med nede i Ryttergården. Sten Jensen, en meget tæt match det her. 28-26 står der lige nu. Hvordan synes du, I er kommet afsted her?
Jeg synes, vi har gjort det godt alle sammen i dag, og ikke mindst modstanderen. Det er meget jævnbyrdigt i dag. Utrolig tæt race, og jamen, banen er sgu egentlig ud over lidt med forventningerne. Den er meget, meget glat, synes jeg. Da vi kom herned, der synes vi egentlig, det så ud til, at der skulle være lidt nap ind i dag. Er I overrasket over, at banen den er, som den er? Nej, altså det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til. Den forandrer sig igennem løbet, jo ikke også, ikke? Og så må vi bare ændre på cyklerne, lave om på setups. Det er det eneste, jeg gør. I havde jo en okay mulighed for at få nogle point på kontoen i det sidste heat her, men forspilder den lidt. Hvad går der galt der? Jeg skal være helt ærlig. Jeg ved, at alle folk de kører for deres bedste, ikke også, ikke? Og det er sgu nogle hårde drenge alle sammen, ikke også, ikke? Det er med, hvis du laver starten i dag, så er det svært at køre forbi, altså. Det er meget vigtigt. Ja, så måske en lidt skuffet Sten Jensen, som altså ikke rigtig fik det helt store ud af det sidste her. Men han siger, at den er lidt glat. Finn, er det også det, du har set? Ja, den virker lidt hård i. Man kan se også nu, når de starter i sport, der rejser den sig op. Men man kan også se, når det går igennem første sving hernede, der er mange, der trækker ud af så. Og det skyldes altså, at banen den er hård. Men banen den er... Jeg synes, det er det perfekte at køre på banen, som den er her i hvert fald. Og det tror jeg også nok, de andre kører, de er enige om den. Det er helt sikkert, ja. Alle kan få en dårlig start, og det skal banen have skyld for. Altså her står han lige og... Det er Mikkel Jebsen, der er ved at han lige ude og prøve at sparke lidt i den. Mikkel Jebsen Jensen, eller ligeglad, som nogen kalder ham. Og der står en, der giver ham gode råd, det er John Jørgensen. En af vores gamle Grand Prix-kører. Eller gammel, det må jeg ikke sige, hvis jeg hører på det. Men det er en af dem, der kører Grand Prix før i tiden. En af vores rigtig gode kører, der kørte i England engang. Han er god til at gå og hjælpe de unge mennesker og sådan lidt. Så han lige ude fortælle Mikkel lidt der nu. Og hvad er det, han kan fortælle ham? Altså, og give ham et råd her. Altså, er det noget om, hvor han skal starte ud, hvis vi lige kigger på banen, så kan vi også se, at Mikkel Jebsen Jensen... Jamen, det betyder meget for sådan som Mikkel, altså sådan som John Jørgensen vil snakke lidt med ham. Det betyder eventuelt meget for Mikkel, for Mikkel han er jo set op til ham i mange år ved den måde, han kørte på. Og det tror jeg i hvert fald, det har en stor indflydelse på sådan som Mikkel. Og en, der er så kommet lidt galt afsted her i det sidste heat, vi så, det var så Johannes Kickenborg, som er så styrtet vores reporter Jakob Prytz-Hansen. Han har fanget ham nede i Ryttergården. Nu er han så lige smuttet videre, og det vi kan se her på billederne, det er, at han humper faktisk rundt hernede. Tak for det, Jakob. Men hvad fortalte han der noget om, hvordan det så ud? Nej, det gjorde han desværre ikke. Okay, tak skal du have, Jakob og Kickenborg. Mærker for at følge med fra starten af det. Vi kan altså lige se 2 minutter ud af vores sat i gang her, hvor vi får styrtet fra Johannes Kickenborg, som kommer helt ud. Ja, du kunne jo godt have undværet det der. Det kunne vi. Og altså, lige fra, som du siger, han får lige taget hele luften, og han skal lige sunde sig lidt. Han skal bare lige sunde lidt. Heldigvis lidt mere. Man kan altid få en forstuen og sådan lidt. Men det er... de skal bare være med at tage støvle af. Så er det let at få på igen. Og her hvor vi så lige så Mikkel B. Jensen køre ud. Og nu er det jo sådan, at her i Heat 10, der skal vi altså se A- og B-køren mod C- og D-køren, og så er det omvendt i den næste heat. Og det er altså udholdet Esbjerg, der skal stille op med Niels Christian Iversen og Mikkel B. Jensen som A og B mod Mathias Tørnblom, som vi lige så vinde et heat, og så Johannes Kickenborg. Spændende at se, om Tørnblom har fået mere fart på, ligesom i sidste heat. Altså fremragende af ham, for hjemmeholdet i hvert fald. Se, Johansen er med inde i han er inde i Johannes Kickenborg. Det er en hård seje gut og sådan nogen. Kickenborg, altså med rød hjelmfarve. Ja. Og Mathias Tørnblom med blå. Og så er det Niels Christian Iversen i hvid og Mikkel B. Jensen i gul. Og nu skal de jo vinde den her Esbjerg. Og skal jo gerne blive en 5-1'er, skal det ikke det? Jeg tror, jeg kan tro, det er godt at blive 5-1'er. Hvis de andre, de skal sørge for at komme fra start i hvert fald. Men ham, Mathias Torbjørn, han kan godt gå hen og komme med en overraskelse. Det kan han i hvert fald.
Det har vi set før med ham. Tørnblom, altså 6 point, som vi ser. Ja, selvom han er C-kører, så kan han godt gå hen og snyde med op i starten. Og har så gjort det rigtig godt i dag. Ja. Tørnblom, som kun et enkelt heat, altså har måttet køre uden point. Her Mikkel B. Jensen tog en heatsejr i sit sidste race. Kan han gøre det endnu en gang? Det kommer i hvert fald rigtig godt fra start sammen med Niels Christian Iversen. Ja. Ryger lidt ned igen nu. Mikkel B. Jensen nede på sidste pladsen, men Iversen forrest. Og der kommer han altså indenom. Mikkel B. Jensen. På tredje pladsen. Meget, meget hård kamp om de næstfølgende placeringer dernede. Flot kørt det der. Stadigvæk Niels Christian Iversen i front. Og så er det med Mathias Tørnblom, tror jeg det er, i blå hjelmfarve. Ja. Og så er det altså Johannes Kiekenborg, som er kommet på cyklen igen på tredje pladsen. Og sidste pladsen er altså Mikkel B. Jensen. Meget, meget vigtigt for hjemmeholdet. Han havde taget et point her. Det er godt kørt af Kiekenborg. Det er godt kørt af ham. Johannes, efter han lige havde sådan en tur, så er det godt sat op på den måde igen der. Mikkel B. Jensen han kører fantastisk. Kørt ind i siden. Nu er jeg altså ikke med i heatet længere. Nå. Niels Christian Iversen vinder altså foran Mathias Tørnblom, og så Johannes Kiekenborg på tredjepladsen. 3, så bliver en 3-3'er. Bliver en 3-3, og det var selvfølgelig ikke det optimale. Her ser vi Mikkel B. Jensen med nogle motorproblemer, tror jeg. Ja, nok. Lidt frustreret er han. Tager sig til hjelmen og tager sine briller af. Og hammer armen derned. Rigtig, rigtig sur. Og synd for ham. Mikkel B. Jensen, som vi lige havde noget for sagt, han har altså kørt så bedre og bedre. Altså, han kører fantastisk, den gut. Et af de største danske talenter, vi har. Altså her er altså tæt på, og jeg ved ikke, om det er, fordi han faktisk blev udelukket måske. Jeg kunne se, at han var tæt ind under stregerne herovre. Ja. Nej, fordi man kom ind over med forhjulet. Forhjulet, dem kom ind, baghjulet, dem bare kom ind, men forhjulet, dem kom ind over. Her får vi altså resultatet for heatet, hvor vi så kan se Mikkel B. Jensen uden point. Niels Christian Iversen 3 point, Mathias Tørnblom 2, Johannes Kiekenborg 1, men det lignede faktisk også, at han havde begge hjul ind over de hvide streger, Mikkel B. Jensen, og det kunne godt være, det var derfor, han måtte give op, jeg ved det ikke, men... Forhjulet, dem er vinde over, baghjulet, dem er være... Men det er også lige meget, for han får i hvert fald ikke nogen point, uanset hvad, så... Nej. Så bare synd for, han fejlede jo fint i kampen der, det gang i starten, han gik. Det gjorde han i hvert fald. Kørte rigtig godt. Så kommer Mikkel Jebsen Jensen igen. Han har enebanen her i gang. Sådan der, så vi nævnte det, så nu er det så omvendt. Nu er det hjemmeholdets A og B kører mod udholdets C og D kører. Og der er Sten Jensen blandt andet, som vi tog i interview før. Altså for udholdet, der skal ud og... nu skal de jo score nogle point i udholdet, og så skal jeg gerne mindst få en uafgjort i hvert fald, for at bevare spændingen her. Her får vi altså Michael Jebsen Jensen sammen med Kent Bjerre, en stærk duo mod Peter Juhl Larsen, som ikke har haft så meget held i den her i den her match i dag. Han har fået et enkelt point i det heat, hvor han ikke kunne undgå at få nogle point, efter Kiekenborg var udelukket, så Peter Juhl Larsen i billedet her, altså skal altså op så lidt måske, hvis udholdet Esbjerg skal have en chance i dag. Sten Jensen altså i gul hjelmfarve, og så hjemmeholdet i blå og rød. Kent Bjerre i blå og Michael Jebsen Jensen i rød. Så er vi altså ved at være i gang med heat nummer 11. Det ligner Michael Jebsen Jensen, der har fået den bedste start. Ja, og så kommer Kent Bjerre. Sammen med Kent Bjerre, og det er altså hjemmeholdet, der lige nu ligger til at tage en 5-1'er. Som man måske også kunne forvente ud fra heat-skemaet. Så er det Sten Jensen på tredjepladsen lige nu. Og han skal altså frygtelig gerne komme op og gøre noget ved hjemmeholdet lige nu, hvis Esbjerg skal have noget med herfra. Så bliver i hvert fald sværere og sværere med færre heats tilbage. Kenneth Bjerre for os nu
foran Michael Jebsen Jensen. Og så er det Sten Jensen på Det er tredjepladsen. meget fin holdkøren, det der. Og Meget Peter fint. Larsen er så ind som nummer sidst. 5. Og altså en rigtig fin heat for hjemmeholdet. Og heat der derude, siger stadionspeakeren, og det kan man jo godt forstå, fordi at, det er altså virkelig noget, der sender hjemmeholdet foran med 6 point. Altså en 5-1 sejr her i heat nummer 11. Et fint parløb, vi ser her. Ja, det er meget fint. Og hvad gælder det om her? Det gælder om at få lukket af også ud til. Er det det, de prøver på her? Det skal være sådan, ham der kommer bagfra, han skal have mulighed for at komme igennem. Og der vælger de ham, der er hurtigst fra start af. Han tager førerpositionen, og så kommer næste mand. Han sørger for at lukke af. Det er det gælder om ved det der parløb der. Og jeg synes, det var godt kørt det der. Det var rigtig godt hit, vi så der. Også uden snært kørende og op mod hinanden og sådan noget. Det synes jeg, det var meget pænt lavet. Så heat nummer 11 ser vi her. Kenneth Bjerre foran Michael Jebsen Jensen. Og Sten Jensen på tredjepladsen, og Peter Juhl Larsen. Og så får Michael Jebsen Jensen altså også et bonuspoint, fordi han altså kommer lige efter sin egen kører. Han er altså ikke noget, der tæller i matchen som sådan, men tæller til kørendes egen præstationer, og hvor mange point de får scoret. Det er sådan, de ikke skal ligge og kæmpe om, om hvem der scorer flest point indbyrdes. Han er inde nu. Ja, der er så vi har været sat i gang her med i 12, 2 minutter. 2 minutter er sat i gang, ja. Er sat i gang, så kørende er så på vej på banen, som vi ser. Kenneth Bjerre her i billedet. Har altså vundet 3 heats her til aften. Kun et enkelt heat, hvor han altså ikke fik point, så har han altså vundet resten. Fik en præstation fra ham. Start på toren her gang. Det er fint at starte på toren. Vi får lige heatskiltet her. Patrick Dudek, Kenneth Bjerre, Niels Christian Iversen og Linus Sundstrøm. Og så det er hvid og gul, der skal have gang i cyklen, hvis vi skal have spænding tilbage til de sidste 2 heats. Startsnoren bliver sat på plads. Kørerne er ved at gøre sig klar. Det er altså et afgørende heat, det her. Inden de 2 sidste. Altså også sådan for moralen hos Esbjerg. Hvis man nu kan vinde 5-1 i den her, så er man altså kun 2 point efter inden de 2 sidste race. Ja, det bliver mest spændende på den måde, der helt sikkert. Der vil blive større pointforskel nu, så går spændende lidt af. Men de er lagt meget tæt i aften, synes jeg. Ja, det har de bestemt, men altså hvis nu de går hen og vinder en sejr på 4 point, jamen, så er der jo også så er spændende i hvert fald det sidste. Rigtig meget spænding, ja. Lad os se, om vi får det. Kørerne er ved at være klar. Startsnoren er også ved at være klar. Så heat nummer 12. Lad os se, hvem der kommer bedst ud. Og de har fart på alle sammen. Og kommer Kenneth. Patrick Dudek, tror jeg det er. Og det er netop udholdet Niels Christian Iversen og Patrick Dudek, der lige nu fører an. Altså, så har vi snakket om, så bliver spændingen altså mest. Og det er udholdet, der fører an lige nu. Niels Christian Iversen foran. Det er pænt parkøren, det der. Rigtig flot parkøren. Kenneth Bjerre i rød. Sammen med Linus Sundstrøm, altså et stykke efter lige nu. Perfekt kørsel indtil videre fra Esbjerg. Lad os se, om de kan holde i. De kører ind på sidste omgang nu. Puk, han kender banen. Han har kørt herude mange gange. Puk, det er altså Niels Christian Iversen, og det er ham, der fører an lige nu. Og han vinder det her heat foran sin makker Patrick Dudek. Og altså helt optimalt for spændingen, i hvert fald hvis man er neutral tilskuer her. Det var godt nok det der. Altså en 5-1 sejr
Ja, nu begynder det at blive spændende. Her får vi altså slåen fra sidste heat, hvor de kommer godt afsted udholdes kører. Altså, han er jo altid godt med at kende Bjerre der lige, men ham den anden, han kommer. Det er fordi, han er ude. Han rammer det der dirt, der ligger derude. Og der giver en ekstra træk i cyklen ned ad langsiden. Han kom som kanonskud, der er flot kørt. Niels Christian Iversen er så med sin anden heatsejr i aften. Vi ser resultatet på heat 12 her. Niels Christian Iversen er altså 3 point. Patrick Dudek 2. Ken Bjermann også med en enkelt, og så Linus Sundstrøm uden point. Det er første gang i aften, han må gå for banen uden point. Og mens de to hold lige finder ud af, hvem der skal ud og køre det her heat 13 og det her heat 14, jamen, så tager vi altså lige en stak reklamer, inden vi er tilbage med reporter Jakob Prytz Hansen fanget nede i Ryttergården. Ken Bjerre, et meget tæt match det her, og I er foran med 2 her inden de 2 sidste heats. Hvordan skal I lukke den her kamp? Jeg håber, at mine gutter de laver en 5 meter nu, så at presset ikke er på det sidste hit. Men altså ja, det er en tæt match, men det er selvfølgelig det, der er fedt at se i Speedway, når det er et tæt match. Men jeg krydser fingre for, at vi napper den her. Ja, du skal selv ud i det aller sidste heat. Hvordan gør man sig klar til sådan et? Tænk på, at man skal vinde. Nej, det ved jeg ikke. Altså, det er jo tough derude. Altså, jeg har haft nogle gode hit og nogle rigtig dårlige hit. Jeg skifter cykel til min næste hit og lige prøve den. Så nu håber jeg, at de gør det derude nu, ellers må jeg jo nappe den det sidste. Ja, du har sådan starter ud med en sejr i det første heat, og så får du 0 i nummer 2. Har du været inde og rode lidt med maskineriet? Jamen, det gjorde jeg efter jeg lavede om efter første, og så lavede jeg 0, så lavede jeg om igen, og så vandt jeg nogle heat, og så lavede jeg den ene her sidst, hvor jeg ikke synes, at cyklen kørte så godt. Så jo, der er blevet lavet lidt om og prøvet lidt forskelligt, og se om jeg lige kan finde det rigtig fint til sidste heat. Ja, så blev den lavet lidt om, som du også var inde på, Finn, og nu har han skiftet en ny cykel til det sidste heat. Er det næsten aldrig tvivle nogen kører, men altså er det klogt at skifte en helt ny cykel? Det er, for de har så mange cykler efterhånden at køre på, at de kender deres cykler, og de er ens sat op til cykler også, så han har måske lidt mere power i den motor, for motoren den skal også passe til banen. Og det bliver altså rigtig, rigtig spændende, ja, og som han var inde på, Ken Bjerre, så kan de jo altså lukke kampen nu. Hjemmeholdet, hvis de vinder en 5-1'er, så kommer de jo også foran med 6 point. Og så er det jo så lidt lige meget, hvad der sker i den sidste, sådan rent for den her kamp i hvert fald. Der er jo altså de her bonuspoint, man også kæmper om i interne dyster. Det vil sige, når Grindsted de gæster Esbjerg, jamen så hvis Esbjerg vinder med flere end Grindsted vandt med i dag, jamen så får de altså det her ekstra bonuspoint. Så der er altså også noget at køre om i det sidste heat, uanset hvad heat nummer 13 ender, og det får vi altså lige på skærmen her. Sten Jensen i hvid, Linus Sundstrøm i rød, og Mikkel B. Jensen i gul, og så er det altså Michael Jebsen Jensen i blå hjelmfarve. Indebanen. Han er helt derude. Og han er så yderbanen, Michael Jebsen Jensen. Så er det altså Sten Jensen, der har fået inderbanen, kan jeg se. Og så i gul hjelmfarve Mikkel B. Jensen på bane nummer 3. Så Linus Sundstrøm. Han får den bedste start nu. Altså meget, meget, meget afgørende heat nummer 13. Det ser ud som om, at det er hjemmeholdets Linus Sundstrøm, der kommer bedst ud. Efterfulgt af Mikkel B. Jensen og Sten Jensen. Altså lige nu i 3-3'er, altså ingenting afgjort endnu. Så er det altså på sidste pladsen Michael Jebsen Jensen, som også havde den svære udbane. Han kæmper for at komme op, det gør han. Jeg tror, han gør. Nej, det gør han ned den her gang. Det er så hernede, det handler om. Kom så, Mikkel. Han er altså kørt afsted, Linus Sundstrøm. Vi er på sidste omgang. Altså meget, meget, meget vigtigt for den her dyst, at de holder ham bag ved sig. Han prøver at komme op, Michael Jebsen Jensen. Satser alt i det sidste.
De gør også. Men det bliver altså en 3-3'er. En 3-3, ja. Og altså endnu en gang en uafgjort. Og det betyder jo altså bare, at vi får udsat spændingen heldigvis til finalen. Her får vi nemlig det sidste heat, vi lige har set. Der er det altså Linus Sundstrøm, der kommer bedst ud. Sten Jensen. Og så foran Mikkel B. Jensen. Og han prøver dernede at presse på. Mikkel Jebsen Jensen. Ja, det gør han godt nok. Men de holder sig hele tiden også. Men altså helt fantastisk, at vi får en meget, meget tæt afslutning, som vi kan se. Grindsted 40 point, Esbjerg 38 point. Det hele er så lagt i hænderne på de 4 sidste kører i heat nummer 14. Altså et heat, der kommer til at afgøre, hvem der kan tage de 2 point her i dag i dagens dyst. Spænding til det aller sidste. 2 minutters skiltet kommer på her, som vi kan se i billedet. Tæller altså nedad til kørerne skal være sendt afsted. Mathias Tørnblom her i billedet, som har scoret 8 point indtil videre for holdet. Og altså også samlet 2 bonuspoint, så vidt jeg lige kan overskue. Og han skal altså køre sammen med Kenneth Bjerre, som vi ser i billedet her. Og hvem tror du, der vinder, Finn? Nu, det kan jo ikke blive mere spændende, end vi får lige nu. Det er ikke altså. Det er let at sige det nu, fordi det er så hårdt en felt, det der her lige. At de er altid let at favorisere nogen frem for andre der. For de er fantastiske alle sammen. Det mener jeg godt. Lad os se, hvad Mathias Tørnblom her i billedet kan gøre. Har altså kørt rigtig fint i aften. Se køren, som altså har kørt sig i, ja, det man godt kan kalde en finale her. Altså for de bedste kører. Altså mod Niels Christian Iversen og Patrick Dudek. Mod Kenneth Bjerre og Mathias Tørnblom. Spænding til det sidste her i Grindsted. Det sidste og afgørende heat 14. Og vi får altså Kenneth Bjerre hurtigst ud. Og bagefter har han altså Iversen, der er yderst. Niels Christian Iversen. De 2 af kører altså i en tæt duel. Så er det altså Patrick Dudek på 3. pladsen lige nu. Det ligner altså en uafgjort, og det vil altså give hjemmeholdet sejren, hvis de bare tager heatet her. Kenneth Bjerre er altså på vej til at sikre hjemmeholdet sejren her i Grindsted i aller sidste heat. De skal op og overhale ham, og de prøver også nu. Niels Christian Iversen presser ham altså tæt ind på sidste omgang her i Grindsted. Han skal altså foran i gul hjelmfarve. Og han presser ham nu. Han kommer helt op. Prøver med det sidste, men det bliver en hjemmesejr. Kenneth Bjerre altså sikrer hjemmeholdet sejren her i Grindsted i et forrygende sidste heat, hvor det altså blev en 3-3, og dermed vinder de altså 43-41 i et rigtig, rigtig spændende holddyst, vi har fået her i dag i Grindsted. Det må man sige her. Kenneth Bjerre viser altså Grand Prix-formen. Skal altså køre på lørdag i Prag. Godt for
hans selvtillid, det her. Her får vi altså heat 1. Eller undskyld, det sidste heat. Heat 14. Hvor altså Kenneth Bjerre. Flot kørt, det der. Og han er jo lige ved at komme forbi derude. Men han får lukket ham godt af. Det er så Niels Christian Iversen, der presser på. De to af kører, og så kommer han måske lidt langt ud der. Her er det altså Michael Jebsen Jensen, som lige viser cyklen frem, og altså fejrer en sejr. Her prøver vi det også på vores schema her på. Kenneth Bjerre altså vinder sidste heat for Niels Christian Iversen og Patrick Dudek. Og det giver altså en 43-41 sejr. Så skulle han jo også ud og afgøre det selv, som han snakkede om. Kenneth Bjerre, og det gjorde han så også. Sikrede hjemmeholdet en sejr. Til stor jubel her i Grænsted. Og så får de altså de her 2 matchpoint med i dag. Tabte altså sidste gang i Ovtrup, mens Esbjerg får en lidt mindre god sæsonstart, men alligevel får kørt sig lidt varm måske. Og så tabe med 2 point, det er ikke meget, må man sige. Nej. Men hvad synes du om racet, vi har fået set i dag, Finn? Jeg synes, du er så fair et race, det her. Pænt kørt og det hele. Og der var ikke noget med nogen, der kørte på. Eller det her rigtig speedway, det her.